Saltomortaler og kolbøtter. I denne video vil vi lære dig, hvordan en saltomortale udføres korrekt af Romeo, Kasper, Rafa, Francisca og Ida. Den hånd, der er tættest på kroppen, skal holde på maven. Den skal bruges til at holde maven oppe og hjælpe personen med at komme ordentligt rundt. Den hånd, der er længst væk fra personens krop, skal være på nakken. Den skal bruges til at sikre, at personen kommer ordentligt rundt og sørge for, at man får nakken ordentligt ind under sig. I afsættet er det vigtigt at komme godt ned i knæ og fjedre ordentligt for at rulle sig sammen og komme ordentligt rundt. Når du laver din saltomortale, er det vigtigt, at du svæver ordentligt inden du ruller dig sammen for at komme rundt. Ellers kan du komme til skade. Det er meget vigtigt at rotere ordentligt for at lave din saltomortale korrekt. Det gør du ved at kigge ind mod navlen, da man ellers ikke kommer ordentligt rundt og kan lande på hovedet og nakken. Når du lander efter at have udført din saltomortale, er det vigtigt at fjedre i knæene og benene og lande med let bøjet ben, ellers kan du risikere at skade dine ben. Hvis ikke saltoen udføres korrekt, eller der ikke bliver taget ordentligt imod hos en nybegynder, kan der ske følgende. Du kan lande forkert i siddende stilling og slå hovedet eller tænderne ned i knæene. Du kan komme til at overrotere og med det risikere at vride i fodled, håndled og nakke, når du lander. I særligt uheldige tilfælde, og hvis du ikke kommer ordentligt rundt og derfor lander på hovedet, kan du brække nakken. Når du udfører din saltomortale, vil du i det du roterer spænde i nakke- og mavemusklerne. Du vil i det du laver din håndstand spænde i armmusklerne, og i det du hopper ned fra plinten, vil du spænde i lår- og lægmusklerne. Til udførelsen af disse saltomortaler har vi brugt en rullemadras, en plint, en mini-trampolin, en skummadras og en skumplint. Vi har også brugt et springbræt til at udføre øvelserne.